Så også køre bagligt. Ja, det er det. Det er godt. Nu er vi jo vant til det. Ja, det er det. Det er godt. Det er lidt. Ja, det kan vi det. Så. Så er det. Snip, snip. Det kunne jeg stå over, når vi startede den bagle. Det kunne. Bare, når vi startede den, satte den i første. Din liv. Bagle, det kunne pukke en højt. Det kunne store og blive sætter, og det er der, der også står fast til sig. Jeg synes, når du lærer, at de skal have støj, så skal du fandme have lyst til at